Ja, vi er oppe i kamera. Ja, vi er deroppe. Du ser, far han er der også. Ja, far er også i kamera. Du ser det. Hov, hov, hvem er det? Hvem er det? Dig. Er det dig? Jamen, det er også dig. Ja, det er også begge to. Hvad laver du? Farvel. Farvel. Hej hej. Hej hej. Hvor skal du hen? Hej hej. Christian? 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 Hvor stor er du? Er du så stor? Prøv at se. Skal vi hoppe? Skal vi hoppe lidt? Skal vi hoppe lidt? Deroppe. Så, er du klar? Klar? 1, 2, 3, hop! Hop! Kan du vinke farvel? Kan du vinke farvel til bedstefar? Og farmor også. Så. Ja, nu går bedstefar og farmor. Ja, de går nu. Farvel. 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 Hej.